Hej alle sammen. Mit navn det er Rasmus K. og jeg er banebygger, og så udover det, så er jeg tidligere konkurrencerytter, og indimellem så er jeg også træner. Men noget af det, som jeg også er, det er enormt nysgerrig. Så når der nu er stævner rundt omkring i Danmark, specielt de store stævner, så prøver jeg en gang imellem lige at kigge ind og kigge efter nogle baneskitser. Fordi jeg synes, baneskitser er enormt spændende at sidde og kigge på. Det gør jeg både som banedesigner, fordi så kan man måske lade sig inspirere til noget. Det kan også være, at man kan lade sig inspirere til noget, man ikke skal bygge. Fordi nogle gange, specielt de store stævner, der er det jo nogle klasser, som vi ikke normalt møder i Danmark. Så det er nok ikke noget, man lige skal stille frem, når man har et lille lokalt stævne. Men det synes jeg simpelthen er spændende, og det tænker jeg, det kunne da måske også være spændende for jer at høre, hvad sådan en knallert som mig tænker, når det er, jeg sidder og browser rundt inde i de her baneskitser. Og hvad kunne være mere aktuelt, end at gå ind og kigge på det, der sker i Herning lige for tiden. Der er jo kæmpestor dressur World Cup stævne i Herning, hvor man glædeligvis også har springning med på programmet. Der er helt op til 3-stjernet international springning. Der er international ponyspringning, der er 1-stjernet lidt mindre klasser og en hel masse spændende ting. Så der er enormt meget for sådan en som mig sidde og nørde rundt i. Så det gør jeg faktisk løbende. Jeg følger egentlig også med på Clip My Horse. Jeg er i den situation, jeg har været nødt til at skulle arbejde hele den her uge, stort set, så jeg har ikke haft mulighed for at komme ned og besøge hallerne i Herning, men det skal jeg alligevel ikke holde mig væk fra at følge med på Clip My Horse. Så der har jeg siddet og streamet alt det ridning, der nu har givet mening for mig at se. Men altså hvis man sidder og kigger ned over sådan et program her, så er der nogle ting, hvor man tænker, det kunne faktisk være sjovt at se, hvordan har banebyggerne til sådan en stor stævne her valgt at klare det. Jeg kan jo på ingen måde vide, hvad de har tænkt, og jeg vil også sige, at det jeg måske kommer til at sige nu her, det er jo bare udgangspunkt, hvis man kigger på en baneskits. Det kan jo være, at baneskitsene er i situationstegn kun vejledende. Så når banebyggerne har stået og kigget på den virkelige verden nede i de 2 messehaller, jamen så kan det være, at de har fundet ud af, at der er noget, der ikke lige helt 100% passer i forhold til det, de har tegnet. Men hvis man prøver at klikke lidt rundt, så kan det være, at man finder nogle sjove ting. Det første, jeg lige stødte på, da jeg sad og surfede her lidt tidligere i dag, det var en 1-stjernet 120 cm klasse, som kørte, jeg tror den her var vist i torsdags, men det er i og for sig underordnet. De her 1-stjernede klasser, specielt 120 cm og den her small tour, det er jo der, hvor enormt mange ryttere kan være med, amatørryttere kan være med. Det svarer jo til en LA 2-stjerne på normalt dansk niveau, så det kunne være en LA til et distriktsstævne, landstævne eller klubstævne for den sags skyld også. Det er i hvert fald det niveau, vi ligger på her. Der er selvfølgelig nogle krav i forhold til, hvis man skal ride FI-stævner, men dem skal jeg ikke gøre mig klog på, fordi det har jeg faktisk ikke 100% styr på. Det er så, når man slår op, når man skal bruge det. Hvis vi kigger på skitsen her, så kan vi se, at det er en dejlig stor bane, de har bygget på i Herning. Den er 70 x 35 meter. Det er herligt. Udover det, så når man sidder og kigger på sådan en skits, så kan man se, at det her, det er jo en bane, der er præget af international islet, så det er Mark McGovern fra England, der har tegnet den, og så er det Bo Geil fra Danmark, der er assistent dernede, og det er han så sammen med Christine fra Norge. Og det er jo altid spændende at se, hvordan andre landes banebygger gør, når de nu kommer til Danmark og bygger. Det første jeg tænker, når jeg kigger på den her bane, det er, det kunne lige så godt have været Bo, der havde tegnet den her, som det kunne være Mark, måske også Christine, det ved jeg ikke. Hende kender jeg ikke så meget til, men den ligner en bane, som vi måske selv kunne have fundet på at tegne, os danske banebygger, hvis det var, vi var så heldige at få lov til at bygge i Herning til sådan en stævne her. Det er en 120 cm klasse, så det betyder jo også, som jeg startede med at sige, de her amatørrytter også kan være med. Det er en klasse, der
typisk har omkring 100 deltagere, når det er på dansk grund. Jeg tror, der er 95 starten i den her dag. Og det betyder måske også, at der kommer rigtig mange med, som både er... Jamen, der er selvfølgelig altid nogen, der er lidt overkvalificeret, og så er der måske nogen, som er der mere for at prøve, hvad vil det sige at ride de her internationale stævner. Så det kan være, at de er med for første eller anden gang, og så derfor får så lidt en overraskelse, fordi det her er naturligvis noget helt andet end at ride et normalt landstævne i Herning Rideklub for eksempel. Og det er det jo primært på grund af omgivelserne. Ikke? Det er et stort stævne, der er messe samtidig med. Det her er jo boksen, så den er jo også lidt speciel at komme ind i. Rytterne vil jo opleve, at der enten er en hel masse mennesker på tribunen, eller også er der i hvert fald om ikke andet en hel masse tomme pladser, alt efter hvor på dagen man får lov til at ride. Så udover det, hvis man kigger på skitsen, så kan man jo se, at det er en B4 eller B7, det er faktisk slet ikke styr på. Det står heroppe under FI-reglerne, det er en 274, prik 2, prik 5. Det er i hvert fald en tofases springning, og det kan man jo også se på skitsen, når man kigger hen over tallene, at der er nogen, der er sorte, og nogen, der er røde. Og mere interessant er det vel egentlig heller ikke. De første 6 spring er i fase 1, og de sidste par spring frem til nummer 11 er så i fase 2. Så, men hvis vi prøver at bare lige sådan stille og roligt at kigge skitsen igennem, så kan man jo se, at det er nogle store, fine, bløde kurver, der ligger sig rundt omkring her på selve turen, som man kigger, når man måske har set en normal klasse til et typisk stævne i Danmark, jamen så er der jo heller ikke noget hokus pokus i de linjer, som ligger her. Etteren står dejligt frit. Der er jo op mod 40 meters fri linje fra hjørnet og så hen til etteren. Ikke fra hjørnet, men fra hjørnet. Så der tænker jeg, der kan man jo snilt nå at ombestemme sig 1000 gange, hvis man er amatørrytter. Er man professionel, jamen så har man jo masser af plads til at finde den helt rigtige kadence og balance, for at man kan komme ordentligt i gang til det her. Så etteren står frit. Man kan ride den fra højre og venstre volte. Dejligt professionelt tegnet af Mark og gruppen der. Så der er jo god plads til at ramme etteren her. Toeren, der er også relativt langt rundt. Det er typisk sving, som man jo også vil se mange steder i Danmark, hvor man har den her, hvor man ligesom starter op imod hjørnet og laver et bue rundt, hvor at vinklen på etteren og toeren har nogenlunde den samme grad, sådan så at man jo i hvert fald får en god ensartet bue rundt her. Der er masser af plads også igen her, ikke? Det kan I se, der er i hvert fald op på målen heroppe, ikke? Så er der jo i hvert fald 18-20 meter ned til der, hvor man begynder at lave buen rundt her, ikke? Så man springer etteren, lander, har god plads, får måske lidt balance rundt i hjørnet her, styr på skulderen, kigger lidt væk fra publikum, fordi det er nok også herover der sidder nogle VIP-bordpladser og den slags. Så drejer man hen til toeren. Heller ingen hokus pokus. Igen ligesom afridning fra etteren, jamen så er der nogenlunde tilsvarende afstand fra barrieren og hen til toeren her, hvor man stille og roligt bare kan galopere derhen. Buet spor meget langt mellem 2 og 3. Igen rigtig fint. Ingen hokus pokus der. Vending 3-4, jamen det er stort set det samme, som vi gjorde fra 1-2, så den er dejlig nem, rigtig fornuftig flow at lægge ud med her på sådan en bane, og det er den første dag, og mange rytterne er nok lidt nervøse og den slags. Så har vi en serie hernede, vi banedesigner kalder det et bananspor, fordi det ligner en banan, hvis man kigger på kurven her med 4, 5 og 6. Så vi kommer rundt i en god bue fra 3 til 4, har formentlig en fast afstand på måske 6 galopspring eller noget af den stil ser det ud til. Der godt kunne være der 6 eller 7 galopspring, alt efter hvor virkelig tro den her skits er. Dobbeltspring, som umiddelbart ser ud som om der er nok et enkelt galopspring ind i mellem 5 A og B. Og så har vi så en bue ud igen, hvor det ser ud som om der er lige et galopspring mindre rundt i buen her. Og det vil også være en klassisk ting, man kunne se til et dansk stævne. Det er ikke så tit, vi ser det på LA-niveau, altså 120 cm. Det er typisk, når vi kommer op og rammer
MB og måske også MA, at vi begynder at gøre det her. Men en af tingene, der gør, at vi måske først i MBMA ser det til nationale klasser og distriktsstævner, det er måske også lidt at gøre med, hvor stor hallerne er. Det er ikke mange andre haller, der ligefrem har 35 meter i bredden og 70 meter i længden. Og det har selvfølgelig også noget at gøre med, hvad man kan tillade sig at gøre. Så det kan være svært i normal 20-60 hal at lave noget eller det her, hvor man siger, at vi har en 6-7 galopspring ind i dobbeltspringen, og så har vi så en 5-6 galopspring ud af dobbeltspringen. Den kan være lidt svær. Man kan sige, for de her LA-ryttere, hvis det er, at de ikke har prøvet det før, jamen så vil de jo opleve, at hvis de har en rimelig fornuftig balance rundt i buen fra 3 til 4, jamen så er det jo bare et spørgsmål om at følge den rytme ned til 5AB, hvor de formentlig kommer godt ud af den, og så igen fortsætte i samme balance hen til 6'eren. Det er klart, at hvis man har en lidt mere urutineret rytter, eller en lidt mere urutineret hest, jamen så kan det her jo være en relativt svær linje at lægge ind, fordi at hvis man skyder lidt træls ind på 4'eren, så skal man korrigere noget for at ramme ned på 5AB. Og så, hvis man stadigvæk ikke når helt at komme i balance, jamen, så kommer 6'eren på de her 5-6 galopspring. Det kommer altså rocker hurtigt her bagefter. Det kan godt ske, at der er 5 eller 6 galopspring, men hvis man har skudt skævt allerede på 4'eren, jamen så er det lidt svært at nå ret op på det hen til 6'eren. Så det synes jeg er en rigtig fornuftig første fase her. Og man kan også sige, at der er 100 rytter i den her klasse, og man må formode, at langt størstedelen, når de rider en 120 cm klasse på det her niveau, at så er de rutineret nok til at have mødt den her slags blandt andet bananspor og nogle af de andre ting til andre stævner. Anden fase, hvad er der at sige om den? Jamen altså det er jo her, hvor man vil se nogen begynde at speede lidt op. Jeg har ikke set selve klassen, så jeg ved faktisk ikke 100% hvordan de har reddet den. 6-7, jamen det er lidt den samme vending, som vi har haft et par gange nu her, ikke? Så der er masser af plads til at lave, sætte farten lidt op og finde en god balance og alle de der andre ting, som vi snakkede om. Rammer vi ned i 7-8, hvor som vil gætte på, der er måske 5 galopspring mellem dem. Og det tænker jeg, det er jo højst sandsynligt for at fange dem, som træder pedalen i bund fra 6'eren og rider en lille smule hovedlys hen til 7'eren. At så vil man gerne lige, sørge for, at de lige tænker sig lidt om og kommer i balance, sådan så de får reddet en god distance mellem 7 og 8. Så skal vi ned og fange dobbeltspringet, som er 2 lodrette, der står meget frit her inde midt i det hele. Jeg håber, at de fleste af rytterne, de har drejet hurtigt rundt fra 8, og så lige kort rundt om 3'eren hen til dobbeltspringen. Det giver i hvert fald ikke nødvendigvis en vindertid, hvis det er, at man følger den rute, som lagt for dagen udenom 4'eren, helt ned omkring indgangen og få hils på dommeren og den slags. Så, men altså det ligger lidt til, at man kan gøre, hvad man har lyst til. Jeg tænker, hvis man følger buen her, holder sit fornuftige tempo på 350 meter i minuttet, som forresten også er relativt hurtigt, jamen så får man nok ikke tidsfejl, og det er nok også det, der mange af dem, der kommer her, de håber på, det er at få en god tur uden tidsfejl og for mange andre fejl. Men altså vil man formentlig se en hel masse her fra 6'eren til fuld smadre, kryds fingre på, de rammer linjen 7-8 relativt fornuftigt. Hive i håndtaget til højre for at komme over til 9AB, tryk lidt til dem, for at de rent faktisk har galoppen til at kunne gøre det. Og så ride fuld smadret ned omkring 6'eren, og så over til 10'eren, der står heroppe. Og så er der nok nogle stykker, der bliver fanget i en lille lodret, der står heroppe som sidste spring i anden fase. Det er jo lidt det, man tit ser, at hvis der er nogen, der speeder op, for eksempel, ligesom jeg talte om, mellem 6-7, eller igen her mellem 9B og 10, så er det ikke altid, at det er det første spring i sådan en serie, at de bliver straffet på, fordi det kan de som regel godt, få placeret rimelig fornuftigt. Der, hvor mange af dem så bliver fanget, det er så på distancen, der kommer efterfølgende her. Ikke? Altså hvis vi er ude på en 8-9 galopspring eller et eller andet, jamen, så er der egentlig rimelig god plads til at få korrigeret fornuftigt, selvom man kommer i fuld smadre fra 9B til 10.
Omvendt kommer man med fuld hammer fra 6 til 7, så bliver 8'eren noget svær at nå at korrigere tilbage til, inden man ligesom bliver ramt af den. Så de urutinerede rytter vil formentlig få lidt fejl på sådan en som 8'eren, og de vil formentlig få fejl op på 11'eren. Udover det, så får de nok rutinemæssige fejl alle mulige andre steder på sådan en bane også. Så kan man konkludere noget ud af det, jeg lige har sagt? Det vil jeg ikke. Fornuftig bane, som forventet af det her banebyggerteam. Det er jo dygtige banebygger, i hvert fald Mark og Bo. Christine er forventelig også dygtig, hende kender jeg som sagt ikke. Men rigtig fint. Det er ikke noget, jeg ville være ked af at sende min søn ind i, hvis han skulle ud og ride en 120 cm på det her niveau. Lad os prøve at se noget andet. Så jeg hopper videre. Jeg springer til en ponybane. Det er en pony 125 cm. Så der er vi jo sådan rimelig højt op i sværhedsgraden. Det er det, der svarer til en S. Så der skal vi jo måske lige stramme ballerne en lille smule mere end det, som vi lige så før, hvor 120 cm ses i 1 stjerne. Det er jo en indlednings- eller en introduktion til, og det er ride internationalt, hvor at en 125 cm for pony, det er jo en relativt høj klasse for dem. Så det er, så vidt jeg lige kan overskue, så er det det, der svarer til en metode A. Igen er jeg begavet med ikke at have set klassen blive reddet, så jeg kender ikke nødvendigvis detaljerne omkring, hvor svært rytterne har haft det. Kigger man på det hele, jamen, så ser man igen nogle linjer, som man nok også godt kunne rende ind i, hvis man skulle være så dygtig at ride en S til et dansk stævne, og samtidig være heldig at have en bane, der er så stor her. Så spændende er det. Og så ud af det, så kan jeg se, det der noget værre vrøvl, jeg fik sagt før. Den bane, vi så før, det er da slet ikke boksen. Det er HLM. Det her, det må da være boksen. Hva? Den er lidt større. Det kan I bare se. Sådan er det, når man bare sidder og kigger skitser og prøver at kloge sig. Så kan man sige, hvis jeg lige skal hoppe tankemæssigt tilbage igen til den 1-stjerne. En udfordring med at ride over i HLM, som man nok ikke altid tænker på, når man bare sidder og ser det på streamen, og måske slet ikke tænker på, når man melder til stævnet. Det er faktisk, at den hal er mega svær at ride i. Og grunden til, at den er svær at ride i, det er alt det udenom. Banen er jo stor, som jeg lige nævnte før. De her 30x70 meter. Det, der er svært med det udenom, det er jo, at folkene på tribunen, de sidder klods op af barrieren. Så det vil sige, de spring, der står ude på langsiden for eksempel, der kan man risikere, at der sidder et lille barn og spiser popcorn og drikker slush ice, samtidig med, at du måske kommer tonsende afsted med 350 meter i minuttet og skal forse et spring på 120 cm. Og det kræver lidt rutine, både af rytteren og hesten selvfølgelig, at kunne overleve den slags. Men sådan er det. Så må vi hellere tilbage i kontekst her. Så nu er vi, så vidt jeg kan se på banens udformning, så er vi i boksen. Og det håber jeg virkelig er rigtigt. Og som sagt, så er det en stor klasse det her. Det er en 125 cm for ponyer. Og ja, hvad skal vi sige? Den er ikke svær på en måde, hvor at man tænker, at det er urideligt svært. Det skal det jo ikke være. Og der er en masse spændende sværhedsgrader lagt ind i det her, som jeg er sikker på også har udfordret nogle af rytterne. Hvis man kigger sådan på ridelinjerne herinde, jamen så er vi igen i gang med de her lidt klassiske ridelinjer, sammenlignet med 120 cm for hest, vi så før. Så kan man se, at nogle af linjerne har lidt kortere sving, lidt skarpere buer og den slags. Og det er jo helt naturligt nu, hvor vi så begynder at være i en sværhedsgrad, der er noget højere end 120 cm for hest. Så, men hvis vi starter ud med at kigge på skitsen her, jamen så kan man sige 1-2. Det er en rigtig fornuftig og blød måde at komme i gang på. Uden lige at vil lægge hovedet på blokken med antal galopspring, så kan jeg da i hvert fald se, at der må der være cirka 30-35 meter i buen fra 1 til 2. Så dem, der kommer lidt træls hen over 1'eren, jamen der er faktisk plads hele vejen op til 2'eren, til de kommer i balance igen, og så får styr på nerverne og ponyeren og alle mulige andre ting, som man nu har behov for, når man kommer ind i sådan en klasse her. Vinding 2-3. Lidt spidsere end det vi oplevede i klassen før.
igen på grund af sværhedsgraden selvfølgelig. Noget af det, som man kan se, og noget af det, der gør, at den er lidt svær, det er faktisk, hvad man siger, altså man kan jo se, de står jo næsten hvad man siger, med en 90 graders vinkel her indimellem, men udover det, så bliver man jo skudt fra toeren lidt kort op mod barrieren heroppe, for at skulle vende rundt igen, og så nærmest tilbage og hente træeren. Og med tilbage og hente træeren mener jeg, at hvis den skulle have været lidt nemmere, jamen så havde vinklen måske været mere op ad midterlinjen her, og det er den jo selvfølgelig ikke, fordi så havde det jo ikke været svært nok til det niveau, vi er på. Så når de skal rundt og hente træeren, så gælder det om lige at have fat i udvendig tøjle en lille smule, tænker jeg, sådan så de ikke ligesom skyder ned imellem her 3 og 9. Og så har vi en klassiker, som vi også ser mange gange til normale landstævner i Danmark, og også til distriktstævner tit, når vi rammer M-niveau op efter. Det er at placere en trippelbar, altså en højde-bredde forhindring med en fast afstand hen til en lodret. Og det man gerne vil opnå med den, det er selvfølgelig det, at de kan finde ud af at forcere et spring som en trippelbar. Den har nogle gange lidt samme funktion som vandgrav. Altså der er nogle rytter, der kommer med 100 km i timen hen mod træerne, hvilket så gør, så lander de jo så nærmest halvvejs hen ved 4'eren, og så kommer den meget hurtigt, og så er der nogen, der gør det modsatte, ligesom på en vandgrav, springer meget op i luften, lander kort efter træerne, og så er der mega langt hen til 4'eren. Så sådan en linje her vil man også se tit i Danmark til danske stævner, altså nationale og distriktstævner. Og formålet med den er jo sådan set bare at kontrollere, at når rytterne kommer over et spring som den her, kan de så komme i balance inden for det antal galopspring, der nu er fastsat her bagefter. Og det, jeg tænker, der er nok en 6 galopspring eller noget den stil ned til 4'eren herfra. Så den er ikke for svær, den er ikke uridelig, og vi ser det tit på mange andre baner i Danmark, som måske har lidt lavere sværhedsgrad end den her klasse udskrevet i. Næste tur, der har vi lidt en del af et bananspor. Det er ikke hele banansporet som det vi så før, og der er det formentlig ikke, fordi det er en trækombination man bliver skudt ned i. Men det er jo også lidt en sværhedsgrad, specielt også for ponyerne det her med at springe et spring som en okser med en plastikmåtte nedenunder. Det vil jo være nogle ponyer, der giver sig lidt, når de skal hen over den, og så en fast afstand ned til en trækombination. Og det er jo ikke fordi, at det er mega svært. Det er bare svært nok til, at rytteren lige skal koncentrere sig lidt og få styr på rytme, balance og tempo og alt det der, sådan så de kan ramme ud over seeren i trækombinationen uden at få de store problemer med det. Trækombinationer er som trækombinationer typisk er, det vil sige en okser, 2 lodrette, og hvad man siger, banebyggerens tip med det er, at så er man fri for at flytte alt for meget, når det er, man skal sætte spring op mellem kategorierne. Det er i hvert fald det, vi typisk gør, når vi bygger vores egne ponystævner som banebygger til C- og B-stævner, fordi så er det nemlig kun bredden på A'eren, og så B'eren og C'eren, man skal rykke. Hvis man laver andre kombinationsmuligheder der, jamen så får man måske også lidt mere arbejde at lave. Udover det, så kan man også sige, at for ponyer, så hvis de overlever A'eren, hvad de fleste af dem gør, så det at komme ud over B og C, når det ikke er okser, det er rimelig tilforladeligt for dem. Havde man placeret en okser i starten og slutningen af det, så vil man formentlig se mange, der rammer lidt skævt ind i sådan en trækombination her, at så kan det godt ske, at de kommer over A'eren, det går også okay, kommer over B'eren, det skal nok også gå okay, og så står der en okser, som måske er 125 cm høj og bred til sidst, og det kan være ponyen, der siger nej tak til det. Så jeg tænker, det er en rigtig fornuftig måde, og det er jo også det, vi typisk vil gøre, som jeg nævnte, i Danmark til andre typer stævner. Det her med at placere B og C som lodrette. Og det er jo naturligvis ikke kun fordi, at banebyggeren er lidt doven. Det er lige så meget for at sikre sig, at man får den bedste oplevelse for ponyerne som muligt. Mange gange så placerer man faktisk C'eren på 2 galopspring, sådan så at rytteren, hvis de har lidt på bøvl med A'eren og B'eren, så har de trods alt 2 galopspring her hen til C'eren til lige at redde den igen. Det her, det ligner et galopspring hele vejen hen. Nå, efter 6'eren, lang tur rundt til 7.
Det bør ikke være det store problem. Efter 7'eren, lang tur rundt til 8AB, bootspor 9, og det bør igen heller ikke være det store problem. Det er en relativt fredelig 125 cm klasse, hvis du spørger mig. Den er selvfølgelig svær i det, at den er høj og bred, og alle de andre ting, som sværhedsgraden nu fordrer, men selve turen rundt, i hvert fald det vi har set indtil videre, det er ikke, hvad man siger, det er ikke af den svære kaliber, som man ellers kan se til nogle af de her stævner. Det kan være, det bliver det, når vi kommer længere hen i stævnet, og ser for eksempel det, der kommer i dag, som er lørdag, eller eventuelt hvis der også er noget søndag, så vil man måske se, at det bliver sværere og sværere. Det er jo i hvert fald typisk det, man gør, når det er, man ser, at rytterne, de kan faktisk godt ride sådan en bane som den her med de her buer og de her forhindringer. Så kan man sige, som banebygger, så vurderer man, at så skruer vi lige en tak op for sværhedsgraden til dagen efter, og så hvis det så stadigvæk er sådan, at rytterne får se at springe fornuftigt, jamen så skruer man måske lige en tak mere op til søndag. Sker der det modsatte lørdag, jamen så skruer man naturligvis tilbage igen på sværhedsgraden til søndag. Så yes, så 7 hele vejen rundt, 8AB, ikke det store problem. Jeg synes personligt, at en vending som den her vi har fra 7 til 8, den er lidt nemmere for rytterne at forsere end den vending som vi ser fra 2 til 3. Sjovt nok så er de faktisk begge to på højre volte, men det har ikke så meget med det at gøre. Det har mere at gøre med, at når de kommer galopperende her fra 7, så har de, hvad man siger, ligesom barrieren her til at støtte sig op af, så de kan ride lige op ad midten nærmest her, hvor at det de skal herover, det er en slags volte tilbage. Og de af der har haft fornøjelsen af at lave volte tilbage i jeres egen ridehal, ved, at det er nogle gange nemmere at komme lige op ad midten, end det er det med at få styr på skulderen, når man skal lave en volte tilbage. Og det er primært det, der er, hvad man siger, min pointe i det. 9'eren står relativt fredeligt, når man kommer ud af dobbeltspringet her, og så vender vi tilbage igen til 10 og 11, og den er placeret lidt akkurat på samme måde som det vi så i 120 cm i den foregående klasse. Så super fin bane igen her. Det er naturligvis også derfor jeg har valgt den. Det her, det er jo garvede folk, der laver baner på det her niveau, så det vil forventeligt være super baner til hele stævnet, når man kigger på det, og også nogen, der forventeligt passer til det sværhedsgrad og det niveau, som rytterne de kommer på. Så tjek. Det var en ponyklasse. Lad os prøve at tøffe lidt videre. Og nu kommer vi så til en 60-stjernet klasse. Den er 145 cm stor. Det er igen i boksen. Og der står målene så her ved venstre hjørne, så det er 73 x 42 meter. Det er jo også en dejlig stor bane at bygge på for banebyggerne. Så der er jo lidt af hvert, man kan gå i kast med. Jeg synes, når man kigger på den her skitse her, at så kan vi jo ligesom genkende nogle af de ting, som vi også har set, både hos ponyerne og i den første bane, jeg viste. Der er ikke noget umiddelbart, når man kigger på den, hvor jeg tænker, at det her det er en svær 145 cm. 145 det er jo en S1-stjerne i Danmark, og er noget af det, som er med til at være kvalifikationskrav til at kunne ride Danmarksmesterskaber og den slags. Men hvis man kigger på det, bare ligesom et hurtigt øjekast, så er der faktisk ikke noget her, hvor jeg tænker, at det vil jeg, hvis jeg var i stand til at tegne den her bane, jeg tænker, det er jo nok, men hvis det var mig, der havde tegnet den, og der oppe i hjørnet havde stået 130 cm, så vil jeg faktisk heller ikke synes nødvendigvis, når jeg kigger på skitsen, at det var forkert af mig at lave den som en B2-stjerne og måske en MA1-stjerne. Så, men det her det er en CSI 60-stjerne, Big Tour 145 cm. Så springen er jo så noget større og bredere. Der er lidt mere fyld og pynt på banen, end det, som jeg normalt får lov til at stille frem som B-banebygger. Så det er faktisk det er et flot stævne at sidde og kigge på. Men lad os prøve at løbe det igennem. Ikke? Det er jo stort set 1-2, det er jo så spejlvendt afslutningen fra de sidste par klasser. Men det er også igen en fredelig start for ryttere på det her niveau.
Der er jo, hvis man kigger herop, så står den ved 30 meter mærket, ikke? Og det her det er cirka ved 60 meter mærket, så der er jo formentlig en 30-34 meter mellem 1 og 2, så stille og rolig start på banen her. Rundt til træerne, der er faktisk noget længere mellem 2 og 3, end der har været på nogle af de andre skitser, vi har kigget på. Så det tyder jo så også på, at Mark, Bo og Christine har ønsket, at de her rytter på det her niveau, at de har fået en god start på selve turen her rundt. Jeg tænker også, at når det nu er 145 cm i Danmark, at der vil nok være nogle rytter, som har deres heste med for at forsøge en af dagene at ride 145, og så er det jo nok typisk den første dag, de gør det, og den her er jo så fra den 17. oktober, så det er den første dag, hvor der er big tour til det her stævne. Så det er en fredelig klasse at forsøge sig i en 60-stjerne 145. Det synes jeg i hvert fald sådan, når man kigger på det, og det er nok også det, nogle af rytterne vil tænke, når de melder deres heste. Så 1, 2, 3, 4, ikke nogen digitar. 5'eren, heller ikke det store, altså det er jo selvfølgelig, for nogen svært, det med at ride skråt igennem, det er jo lidt den her volde tilbage tilgang, som jeg nævnte før. Og der er nogen, der kan finde ud af at ride det, og der er nogen, der ikke kan. Det her niveau, der skal de bare kunne det. Men man vil formentlig se nogen, som når de har overlevet spring 1, overlevet spring 2, overlevet spring 3, overlevet spring 4, specielt de her urutinerede rytter, at så begynder det at blive lidt svært, når de kommer herhen. Fordi at så har de ligesom, altså hesten har mærket, hvor højt det her det er, hvor bredt det er. Og så det at skulle tage noget rundt i sådan en vending, der, man kan jo næsten se, at det er første gang på banen, hvor de ikke direkte bare kan galopere frem til springen. Ikke? Altså 1'eren kan de galopere frem til, 2'eren kan de galopere frem til, 3, 4 kan de galopere frem til, 5'eren, der skal de have en relativt kort vending. Altså kort er jo så selvfølgelig så meget sagt, men det er jo i hvert fald den her volde tilbage, hvor at når man laver svinget her rundt til 5A, så er man nødt til at holde kadencen lidt op og ride. Måske lidt frem forbi indgangen og den slags, og så finde balancen hen til 5AB. Og så er der så en fredelig formentlig 5-6 galopspring op til 6'eren, hvor der ligger en plastikmåt. Det bør heller ikke volde de store problemer. Når man først kommer over B'eren her, jamen så tyder det jo også på, at man nok har en rimelig god rytme, og så kommer 6'eren nok til at være let for de fleste. Så har vi så et bananspor, 7, 8, 9. Der er ikke så meget at sige til den. De fleste vil formentlig, hvis det er, de har haft en god rytme hen over 5AB6, så vil det at ramme 7'eren jo heller ikke være noget problem. Det man kan se, der er forskel på den her bane og så den anden bane, hvor vi havde et bananspor, det er, at herfra og herhen til, der er der formentlig, hvis jeg kigger på buen i hvert fald, så er der nok 5 galopspring ind, og så er der 6 galopspring ud. Og det man kan sige, der er svært ved det er naturligvis 5 galopspring. Det er ikke ret langt i forhold til at få balance igen efter en 7'er på buet spor ned til en kombination. Ud af den er det lidt noget andet. Og det er også derfor, man på lidt lavere niveauer laver lang afstand, altså flere galopspring hen mod kombinationen end ud af kombinationen. Og det er jo netop for at få givet lidt mere tid til equipagen på vej hen mod dobbeltspringen, og så lidt mindre tid efterfølgende. Så hvis vi kigger på den her, så kommer man ned her på et buetspor, og så vidt jeg husker, så er det også her, hvor publikum rent faktisk sidder, hvis der er nogle publikummer. Så der vil man også se, at der nok er nogle af hestene, der begynder for os, fordi de er ved at være lidt langt hen i banen, at så bliver de lidt trykket over den her kombination. Ikke? Og det er jo klart, at hvis man kommer lidt skidt rundt til 7'eren, hesten trykker sig, jamen så bliver dobbeltspring hernede her svært. Skulle man overleve trods det, jamen så kommer der så noget på en 6-7 galopspring herhen bagefter, som man skal nå at fange. Så det her er igen sådan en kontrol af, jamen er rytter og hest i balance, og kan de finde ud af at holde den fornuftige rytme rundt her, selvom der er spring på vejen. Efter 9'eren, så får rytterne lige lov til at trække vejret hele vejen ned til 10. Der er jo 50 meter, hvis det ikke der er længere. Kravle hen over et spring, der står herinde. Lang tur rundt, 11-12, og så slutter vi.
Der er som sådan heller ikke noget svært ved 11-12 linjen. Man kan altid diskutere, om det er en sværhedsgrad, at der i hvert fald ifølge skitsen kun er 15 meter fra 12'eren ned til endevæggen, som jo i Herning er en stor sort væg. Men det er sådan, som det nu er. Så det var en 145 cm. Den sidste, jeg tager med, den synes jeg er svær. Jeg skal så heldigvis heller ikke selv ride den. Det er så et Big Tour 150 cm. Og det er så også en ranking point klasse, så det vil sige, at dem der overlever og får placering her, de får så ranglistet point med herfra igen. Så og hvorfor synes jeg, at den er svær? Jamen, hvis vi kigger på linjerne, så kommer ting noget hurtigere lige pludselig. De kommer mere i sekvens. Der er lidt mere, der står i gåseøjne skævt. Altså det gør det jo ikke, men altså det står ikke nødvendigvis det hele sådan lige på hovslaget, lige skråt igennem, lige op ad midten. Der er lidt nogle finurligheder her. Så det er jo, det bliver også spændende at se, hvordan de lige klarer sig igennem det. Så, men lad os prøve at løbe den igennem. Den er 150 cm stort, så det er jo voksne spring, man begynder at se her. Så er vi henne i nærheden af noget af det, de rider til Danmarksmesterskaberne og den slags for seniorer. Så det er vældig godt. Udover det, så kan jeg se, at de har tegnet en bil heroppe i hjørnet, så der er nok blevet kørt en eller anden automobil ind deroppe. Så andre spændende ting, man kan se på den her, så synes jeg jo, hvis vi sammenligner med nogle af de andre skitser, vi har set på, så uden lige helt at have overblik over det, så kan man se, at han har brugt okserne mere massivt, den her klasse. Man kan se for eksempel banansporet hernede, det kommer jeg lige tilbage til. Der er så 3 okser i en lodret. Det var ikke det samme i de andre, der var der fordelingen lige omvendt. Stort set. Kombinationen her, trækombinationen, slutter man med en okse ud. Kommer jeg også lige tilbage til, hvad jeg tænker om det. Og den slags. Så det er en spændende bane, som forventeligt også er svært for dem, der ikke har stor rutine i det her game. Så, men det skal det jo også være. Altså, det skal være, ridbart svært, og så skal det ramme niveauet. Og det er jo så hele udfordringen, og det tænker jeg, at det har gruppen af banedesigner her fuldstændig styr på. Når jeg siger, at det er svært, så er det fordi nogle af de andre ting, som jeg sagde, det kunne jeg måske godt finde på at stille op på lidt lavere niveau. Den her bane kunne jeg ikke finde på at stille op. Altså jo, måske hvis jeg skulle bygge en S, men er vi i M-niveau, så kunne jeg ikke finde på det her. Det kan være, at man kunne tage enkelte elementer ud af det og sige, at det kunne man godt gøre, men banen, som den er tegnet her, den synes jeg er spændende at se på, som man siger. Så 1, 2, 3. Det er nemt. Ingen problemer i det. 4, 5. Også nemt. Heller ikke de store problemer i det. Altså det er selvfølgelig, et problem, hvis man synes, at 1,5 meter er for stort. Så får man noget bøvl her. Men altså selve linjen, selve buen, formentlig også afstandene, det kan jeg ikke rigtig gennemskue, når jeg bare sidder og kigger på en skitse, men det ser ud som noget, der godt kunne være regulært. Jeg kunne forestille mig, spring nummer 5 hernede, af strategiske årsager, var en sjov ting. Jeg har ikke set klassen, så jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men man kunne da forestille sig, at det var noget, hvor man, nu har linjen været nem, og sådan noget kom i gang. Altså 1, 2, 3, 4, det er jo sådan lidt så, okay, nu er hesten og rytterne, de har sprunget så varme. Så 5'eren kunne man godt forestille sig, at det var, nu er det jo en lodret her, at der måske lå en tynd planke øverst, eller et eller andet spændende. Så, men det må vi jo se, om det er det, der sker. Så nem start, forventeligt. Det er selvfølgelig ikke nemt, hvis man ikke kan ride højden, men kan man ride højden, så ligner linjen noget, der er spiseligt for alle. 5, 6, heller ikke de store ben i det. Altså det ser lidt ud som om 6'eren godt kunne stå lidt kort ud af hjørnet, men det er jo så også noget af det, som man kan forvente på det her niveau. Det jeg så til gengæld synes, der er lidt spændende ved 5-6 linjen, det er, at man jo nærmest går glidende over i et buet spor, ned i en trækombination.
Og det her med at vende rundt på sådan en bue her, altså det er jo i sig selv ikke svært, men man skal jo ud, ramme det lige spor til trækombinationen for at krydse fingre for at kunne komme hele vejen hen over det. Så der vil man formentlig også se nogen, der bøvler lidt med den bue, ikke? Så det kan godt ske, at de kan klare de første 5 spring rigtig fint, men så kommer 6'eren her, hvor at mange nok vil have, i hvert fald at de urutinerede, have lidt svært ved at komme ud og finde sporet ned til 7'eren, og samtidig også holde den rigtige rytme. Og rytmen den bliver enormt vigtig i sådan en trækombination, specielt når det er, at man så samtidig har krydret med at sætte en okser ud. Så det vil sige, at man kan jo måske se nogen, der rammer 6'eren lidt for sådan med nød og næppe reddet sig ud over 7'eren, klemmer sig lidt hen over 7B, og så dør de en lille smule på 7C. Og det gør de simpelthen fordi, at en okser ud af en trækombination, det kræver, at man har ramt den rigtig, rigtig fint på vej ind, fordi ellers så kan bagkanten på sådan en her meget nemt falde med ned, når man lander på den anden side. Og det kan den jo selvfølgelig, fordi at det her med at ramme rytmen i en trækombination med et galopspring mellem, det er jo simpelthen alfa og omega. Og når man så samtidig også på den sidste skal tage en breddeforhindring, altså man skal måske 1,60 meter, eller hvor bred 1,5 meter, eller et eller andet i hvert fald ud i bredden på den, og hesten måske har sprunget lidt akavet på 7A og B, jamen så rammer de ned i bagkanten på den her, fordi der er simpelthen ikke, der er ikke balance og rytme nok til at komme hele vejen over. Jeg er sikker på, når vi ser nogle af, lad os bare sige nogle af de svenske stjernerytter, som er med, eller nogle af de mega gode tyskere, og formentlig også nogle af de skarpe danskere, jamen så vil de jo lægge buen fra 6 til 7A helt fornuftigt og fuldstændig styr på og balance. Hvor skal de ride i det spor her, for rent faktisk ramme en rytme fra 7A til 7B, fra 7B til 7C, sådan så bagkanten på den her ikke bliver noget problem. De urutinerede rytter, de vil formentlig, lad os bare lege med tanken om, der er en plank på 5'eren, jamen så vil de fra 4'eren have kæmpet lidt med at få fokus på 5'eren, prøve at trække vejret og få lidt balance igen hen til 6'eren, som de igen måske synes er et stort spring. Have lidt svært ved at lægge den bue helt præcist nok til, at de får rytmen. Og så vil der, det er lige før jeg vil sige, der er sgu nok nogen, der falder af på B'eren her, fordi de netop kommer lidt træls rundt her. Og det er jo, jeg håber ikke, de falder af. Lad os bare sige, at de ikke falder af, men at de så måske i hvert fald får en refusering herinde midt i trækombinationen, fordi de netop ikke får bygget den bue her og får fundet balancen i at ramme sporet helt rigtigt. Så. Nok om trækombinationen. Videre, 8-9, det ser for mig ikke super svært ud, men jeg tænker også, det er nok meget fornuftigt, hvis de lige har haft lidt bøvl med det her linje her, rundt til trækombinationer den vej. 8-9, opad her. Hvis vi leger med tanken om, at der måske var 5 galopspring her, jamen så er der måske 4 galopspring mellem 8 og 9. Og det er selvfølgelig altid svært at ride 4 galopspring, så dem der kan det, de kan det. Men udover det, så tror jeg ikke, der er det store knas med den linje. Så får de lige lidt pusterum igen fra 9'eren rundt til banansporet. Og det er jo virkelig en manddomsprøve for de fleste. De har klaret de første 9 spring måske fejlfrit. Så er der god tid over til 10'eren, så der kan de jo komme ud, finde balancen, få rytme i det hele. Men det de jo rent faktisk også kan nå på den tid mellem 9 og 10, det er at tænke, det går fandme godt det her. Jeg har rytme i, det kører bare. Og så skal de ned og fange en linje, som jamen den er jo ikke svær. Vi har jo set det i de andre klasser også, men det der gør den her lidt speciel, det er jo at der er flere okser i den, end det vi så på de tidligere baner her, ikke? Så der er en okser på 10'eren, der er en okser på 11A, og der er også en okser på 12'eren. Og det betyder jo, at hesten skal bruge meget mere energi på sådan en linje her, end på den bane, hvor der måske er færre okser i det. Så udover rytteren skal huske at holde koncentrationen rundt her, og ikke sidde og tænke, nej det kører bare, nu mangler jeg bare de sidste 3 tal, så er jeg mål. Så skal hesten altså også lige have samlet lidt energi sammen til at kunne tage turen rundt her. Og sådan lige et hurtigt øjemål, så vil jeg tro, der er måske 6 galopspring ind, og så er der vel en 5 galopspring ud. Men altså det er meget på øjemål, når jeg lige sidder og kigger på skitsen her.
Så, men altså 9'eren rundt ramme 10'eren, lad os lege med tanken om der er 6 galopspring, buet spor, ned mod publikumsiden, ned til en plastik måtte. Altså det bør jo i sig selv ikke, forstyrre de rutinerede ryttere og heste, men der skal nok være nogen, der kommer til at miste fokus en lille smule, fordi der sidder en og spiser popcorn og drikker slåsejs her ved siden af, plus at der så er en plastikmåt herinde, som man også lige skal forholde sig til, og så står du kunne hjælpe mig også en B'er bagefter. Så ned og ramme rytmen, og få balance på det hele. Dem, der har rytmen på 10'eren, rammer 11A perfekt, de kommer også over 12'eren fejlfrit. Det tør jeg næsten ved på. Dem, der kommer ned lidt skidt ind i 10'eren, de kommer ikke hele vejen over til 12'eren. Det vil jeg næsten ved på, at I vil se, hvis I kigger klassen igennem på streamen. Så, men det er jo en del af sværhedsgraden, når vi er på det her niveau, og netop banansporet her, det er jo ikke en sværhedsgrad, det er at tegne banansporet, det svære er, hvad man putter på linjen, hvis man kan sige det sådan, ikke? Så vi har en okser her, som jeg siger, som er en højde-breddespring, kommer ned, skal ramme en højde-breddespring mere, har lige en lille lodret, som jeg lige skal have landet henover os, og så har vi formentlig en relativt stor og bred okser, der står hernede som 12'er. Så de heste, som måske ikke helt har konditionen og formen til at være her, selvom de sikkert alle sammen er i topform, så er der nogen, der er mere garvet og rutineret i det her end andre. At så vil der også være nogen, der bliver lidt trætte hen til det her. Og det kan man jo sige, det her jo virkelig en måde at prøve formen, balance og kadence af på ekvipagerne. Ikke fordi de skal holde en god rytme hele vejen rundt på banansporet, men de skal også samtidig have saft og kraft nok i springene til, at de kommer over de højde-bredde spring, der er sat ind hen ad vejen her. Så. Men den her klasse blev så reddet i går aftes kl. 7, i forhold til, hvornår jeg sidder lige og kommenterer det her. I dag kommer der så et eller andet. Hvad der kommer i dag? Det kan jeg faktisk ikke huske. Der kommer også en stor springning inde i boksen, og den glæder mig også til at se. Jeg kunne forestille mig, at de måske skruer endnu mere op for, jeg skulle til at sige skruer op for charmen, en lille smule mere op for sværhedsgraden, fordi at det er en Grand Prix, hvor de sikkert også kan vinde lidt penge, og der er nok noget show og noget andet tam samtidig. Så det bliver også sjovt at se skitsen. Jeg er ikke sikker på, at jeg når at få kommenteret på den, men det må vi se. Så, men ja, det tror jeg var alt det, jeg havde af ord for de her skitser. Fine, flotte skitser. Godt gået, Mark, Bo og Christine.